Jeg skal anmelde en app, der hedder My Autism Day, som faktisk har vist sig at være rigtig godt supplement til min hverdag, hvor jeg skal have styr på forskellige ting, som jeg skal nå, eller som jeg skal have styr på. Og derfor vil jeg nu præsentere den her app, som jeg håber andre så også skal have glæde af. Når man åbner appen, kommer man ind til en dagbogsside, hvor man kan notere forskellige ting angående den dato, man nu har. Og her er noget, kan man vælge forskellige områder at notere oplysninger på. For eksempel kan man skrive, kommentere, hvordan ens adfærd har været, eller det lyder lidt professoragtigt at sige adfærd, men det er fordi, at appen her er på engelsk, men den er ikke så der at forstå. Under adfærd kan man for eksempel kommentere, om man har haft nogen problemer med, for eksempel hvis man har været sur over noget, eller se der er noget, der hedder tantrum her. Det er hvis man har været rigtig godt sur over noget, for eksempel hvis der er et eller andet, der er gået galt, eller ikke er gået, som man synes, det skulle være. Man kan også notere sanseoplevelser, hvis man har haft noget problemer med sanseoverfølsomhed. For eksempel ens generelle humør for dagen kan man også notere. Det kan faktisk være rigtig smart, hvis man for eksempel er på medicin eller gennemgår en svær periode, så kan man senere gå tilbage og se, hvordan det hele har udviklet sig. Ellers kan man også kommentere på sine aktiviteter, det man har lavet i løbet af dagen. Man kan gå ind og skrive noget om det vi kalder health, eller det betyder sundhed på dansk. Der kan man for eksempel skrive, hvordan man har fået at spise i løbet af dagen. Det kan være en hjælp til, hvis man for eksempel er dårlig til, at man skal få spist i løbet af dagen, eller er dårlig til at ikke er så god til at overholde måltider. Så kan det være problemer for nogen med ASF eller ADHD. Jeg vil sige, at den her, den kan faktisk også udmærket bruges af mennesker med andre diagnoser inden for Center Gennemgribende Udviklingsforstyrrelser. Man kan også kommentere, hvordan man har sovet. Det kan for eksempel også være rigtig smart, fordi mange med udviklingsforstyrrelser har problemer med søvnen. Man kan kommentere, hvis man har været syg. Og her har man yderligere en mulighed for at kommentere eller skrive ned, hvad man har fået. Måske hvis man har fået en recept fra lægen, eller hvis man er startet på ny medicin, som man skal tage dagligt, så kan man også notere det ned her. Videre kan man notere mål, det de kalder goals, så hvad man godt kan tænke sig at blive bedre til. Hvilket også kan være rigtig smart, fordi det skal vise senere, men så kan følge op på, hvordan det netop er gået med de mål, man har sat sig. Så har de også en rigtig smart felt her, som jeg faktisk er meget imponeret over, som hedder Eye Contact. Prøv lige at klikke ind her. Det går ud på er simpelthen, at der er ikke så meget i det, men det er en utrolig god hjælp, hvis man er dårlig, ikke er så god til øjenkontakt. Så kan man estimere, hvor meget øjenkontakt man har haft i løbet af dagen. For eksempel, hvis man har snakket med en halv times tid, hvor man så bagefter tænker, at det var sgu meget godt. Der har jeg faktisk holdt øjenkontakt under hele samtalen. Så kan man også have nogle muligheder for at notere,
hvis der er noget specifikt omkring det, som jeg gerne vil fremhæve, som man kan huske det til en anden dag. Så til sidst, skole. Det kan jo faktisk godt forstås lidt til lidt. For eksempel sådan, at det, hvis man nu arbejder, kan man også den her arbejde i stedet for det, jeg gør. For eksempel, det gør jeg, hvis når jeg kommer i arbejde. Det var så selve dagen. Så har 18 også nogle funktioner, sådan så nogle af de her punkter, man kan udfylde i løbet af dagen, de kan også udfyldes uafhængigt af datoer, sådan så man kan have overordnede mål, for eksempel. Det kan jeg vise her. Der er en, der hedder activities, eller aktiviteter. En dag, hvor jeg havde virkelig travlt, men jeg bare skulle nå at ordne min narasin-snor. Så har jeg noteret det ned her, fordi jeg synes faktisk, det var rigtig godt, jeg nåede at lave det. Man kan faktisk også, hvis man har lavet et eller andet, der synes har været rigtig fedt, så har man mulighed for at dele det, man har lavet med andre, for eksempel via Facebook. Og det er jo faktisk rigtig smart, hvis man for eksempel har oplevet et eller andet rigtig fedt i løbet af dagen, og lavet noget spændende og sådan. Hvis vi går videre, så er der også den, der hedder goals. Her kan man notere, hvad kan man sige, generelle mål, så ting man gerne vil opnå. For eksempel, hvis man gerne vil være bedre til øjenkontakt, eller man måske som lige vedkommende gerne vil være bedre til at kunne ringe til offentlige instanser, eller tage kontakt til andre mennesker. Måske bare en sociale formåen skal forbedres. Så kan man faktisk notere det ned her. Hvis man kalder en frem her, så kan man få sådan en lille boks op, hvor der står, og så skal man notere, hvad det er for et mål, man har. Og hvornår det så skal være gennemført, og hvilket fokus man har i det mål. Videre har vi den næste punkt. Det hedder sundhed. Der kan man faktisk notere overordnet, hvordan man får en medicin. Det kan faktisk være rigtig smart, hvis man får en medicin, som man tager hver dag fast. Fordi så kan man notere det her, og man kan notere, hvis der skal ændringer og så videre. Det er faktisk rigtig smart, hvis man forsker til lægen, og også hvis man generelt tager meget medicin. Der er jo en del gennemgribende udviklingsforstyrrelser, der måske rundt af komorbiditet også får medicin, som kan være antidepressivt eller antipsykotisk eller noget andet. Der er også mange, der får vitamintilskud eller specielle kosttilskud. Og det kan man faktisk også notere her, som I kan se, der står prescriptions. Det er recepter fra lægen, supplements og vitamins. Supplements, det betyder ting, man sådan måske tilføjer til ens kost. Den sidste vigtige ting, som jeg faktisk synes er rigtig, rigtig smart, det er den, der hedder caregivers. Jeg er selv tilknyttet med livet og har en kontaktperson, der hedder Connie Hansen. Jeg kan så skrive herind, når Connie har været på besøg. Så kan jeg kalde det frem her og se, hvad lavede vi den dag. Og det er faktisk rigtig smart, men så på den måde kan man holde styr på, hvad man har lavet sammen. Og ens kontaktperson kunne for eksempel udfylde den her del, hvis det skulle være, eller være nødt til at udfylde den. Og det er det, der gør det så levende og så smart, at man faktisk har en mulighed for at være lidt sammen med sin familie eller sin kontaktperson, og hvem der nu ellers er omkring en,
om at få dagligdagen til at fungere bedst muligt, og samtidig så er det jo også super fedt, at det kan foregå på en iPad, som i det hele taget er et rigtig fedt legetøj, så det giver jo også en del motivation, fordi der er faktisk mange, tror jeg, at langt de fleste, de har gider ikke sidde og notere ned på papir og sådan med kuglepen og det hele, fordi det kan hurtigt blive lidt kedeligt, når man samtidig kan se det på en lidt mere levende måde på sådan en iPad her, og så synes jeg jo, det er en rigtig god idé. Det kræver selvfølgelig, at man har en iPad. Det er så det. Endvidere så er der nogle ting, nogle charts, eller jeg kan sige analysemuligheder, hvor man kan analysere, hvordan det er gået med ens mål og sådan noget. Det er ikke nødvendigvis noget, der hedder at øve så meget. Til sidst, så er der den, der hedder all out me. Så står jeg her og keeping track of, og så den person, det handler om. Og så står der grundoplysningerne af mig herovre. Man kan faktisk tilføje flere personer også til den her. Det er det, jeg synes er fedt. Alt i alt synes jeg faktisk, det er en rigtig fed app, som hvis man har en iPad i familien, eller personen med diagnose har en iPad, så er det da værd at overveje, om man ikke skal downloade den. Den er ikke særlig dyr. Jeg mener, den koster omkring 70 kroner i App Store. Og det er der, man henter den i Apples App Store, og man skal bare søge efter mig over 1000 dage, så finder man den simpelthen.